Goddag, børn. Nå, nu skal vi have tysk. Koldt. Meget koldt. Skal vi ikke gå ind i den der? Jeg tror, det er julemandens værksted. Ja. Goddag, julemand. Må vi bede om en gave? Små børn. Julemaskinen er desværre gået i stykker, fordi jeg har spist lidt for mange æbleskiver. Men I har lov til at prøve julegavemaskinen alligevel. Meget langt pebernød. Jeg er altså lille nok i forvejen. Godt nok en flade fornemmelse. Nå, nu fandt de endelig den rigtige gaveknap. Det var fint.